En kæde er ikke stærkere end det svageste led. Derfor hjælper vi hinanden. For det er ikke nok at komme først over målstregen, hvis man er den eneste, der når i mål. Det er lige meget, hvor du kommer fra, og hvilken baggrund du har. Den dag, du træder ind på kasernen, er du en del af et større fællesskab. Derfor skal du ikke være bange for at være dig selv. Og når de 4 måneder er gået, har du rykket dig mere, end du aner. Det at være værnepligtig, det er så meget mere end feltøvelser, støvlepudsning og ordre. Det betyder, at du tror på noget, der er større end dig selv. Fællesskabet. Det er det, uniformer repræsenterer. Min grænse for, hvad jeg troede, jeg kunne, de er blevet rykket. Altså der, hvor man tænker, hvis jeg sætter mig ned nu, så kan jeg ikke rejse mig igen. Men så fortsætter man alligevel. Og hvis jeg kan klare det, så kan jeg klare det meste. De kompetencer, jeg får, rækker langt ud over de militære færdigheder. Derfor vil jeg gerne fortsætte i forsvaret.